321 gange 12. Jeg starter med at bytte om på 1 og 2, så der i stedet for står 21. Når jeg så starter med at gange 2 gange 0, det er 0. 1 gange 3, det er 3. Så rykker jeg den. Så siger jeg 2 gange 3, det er 6. Og 1 gange 2, det er 2. Så lægger jeg dem sammen, så står der 8. Så rykker jeg den tak igen. 2 gange 2, det er 4. 1 gange 1, det er 1. Så er det 5. Fordi 4 plus 1 giver 5. Så rykker jeg den tak igen. 2 gange 1, det er 2. Derfor bliver svaret 3852.